Det er magasinet Hest. Og vi har fundet nogle klip fra en udsendelse, som blev sendt på DR1 i går aftes kl. 20. Det er Søren Ryges udsendelse om heste. Ja. Han er på besøg hos på en gård, hvor det er brødrene Harry og David, som opdrætter jyske heste. Og jyske heste skal vi måske lige dvæle øjeblik med. Er nogle utroligt store heste? Ja, og dog. Eller det ved jeg ikke, om det er. Jyske. Men vi har klippet 6 facts ud, som er med i programmet i går. Det er Søren Ryges 6 facts fra hesteprogrammet i går. Ja. Og skal vi ikke bare tage facts nummer 1? Jo. Det gør vi her. Patterne på en hest, den har 2. Den har også et lille yv, og hesten er lige så stor som en ko, for det er en jyde, og den skal snart have føl. Når den har fået føl, giver den op til... Prøv det. Der er ingen i hele verden, der kan tale så smukt som Søren Ryge Petersen. Kan du høre, hvordan han taler jo ikke? Han synger, han jamper. Ja. I love Søren. Det kan jeg fandme også. Dette er patterne på en hest, den har 2. Den har også et lille yv, og hesten er lige så stor som en ko, for det er en jyde, og den skal snart have føl. Jeg ved så ikke, hvad meningen helt er med fakten. Nej, men det er han jamper. Når den har fået føl, giver den op til 15 liter mælk i døgnet, og følet drikker mindst 1 gang i timen. Hvor meget drikker den så i løbet af hele døgnet? Velkommen til 9. Y. Hvor? Næste fakt nummer 2. Man kan ikke gøre noget ved hestens anatomi dagen før dyrskuddet, men pelsen, skindet, håret, det kan man pynte på. Dem her klipper over igen, for at der kan få smalt hul, de kan blive bredere bagover. Så. Det er en som der, man har. Der må jeg lige afhøre at sige, det er Harry eller David. Jeg klipper over igen, for at der kan få smalt hul, de kan blive bredere bagover. Så. Det er en som der, man har. Dem her, de skal gerne være brede over. Der er man, de er så glade for at være brede bagover. Nej. Det er godt typen, ikke? Ikke det parret der, hvor konen fortæller noget, så sidder man med Det er Harry og David. Vi tager den næste, ikke? Fakt nummer 3. Kan du lide? Vi skal måske lige her nævne, at det er på det tidspunkt, at hestepigen Randi Laubæk bliver introduceret i programmet. Det er Harry eller David, vi hører her. Og en jysk hest. Kan du lide? Ui. Vi tager fakt nummer 4. Bare roligt. Det her var jo teknisk set ikke et fakt. Nej, det var bare... det var stemning. Det var stemning. Jeg skal ikke kunne sige det næste. Det handler om manken, ved jeg. Manen er ganske rigtig betegnelsen for de hår, der vokser ud på halsens øverste side hos dyr af hesteslægten. Mens manken er den del af hestens anatomi, der dannes af de forreste 9 brystvirvlers torntappe. Cirka det sted, hvor manen vokser. Så bliver man så meget klogere. Lige bortset fra, at ordet løvemanke altså er noget vrøvl, for løven hører ikke til hesteslægten. Næste fakt. Sætter ikke halen på en jysk hest, det gør man på belgierne, der står ved siden af. Både man og hale flettes efter alle kunstens regler, og hvis der havde været en jysk hingst af de gode, så havde dens hale været sådan rundet op, bundet og flettet stramt, så den kun fylder halvt så meget, så er der mere hingst over den, som Harry siger. Eller sagt lige ud, så er man ikke i tvivl om, at det ikke er patter, den har mellem benene. Hold da. Vi tager det sidste fakt, det er hestefakt nummer 6. Om et øjeblik vil vi godt præsentere Søren Ryges portræt af hestepigen Randi Laubæk. Som det lød i går. Men først... Men først... Hestefakt nummer 6. Han ved, at nu er vi nået til, og det, man tror jo, han snakker til hesten, Harry eller David her, det er jo til Randi, og Randi er jo ellers... Randi Laubæk har muskant. jo... Randi Laubæk, hun har jo været hestepige på gården hos Harry og David igennem mange år, da hun var en ung hestepige. Og
grunden til, at hun er med i programmet i går, det er fordi, hun kom meget på Harry og Davids gård, hvor man jo havde hestepiger. Det er nu lidt spændende med de her fremmede. For det er jo Randi, der er kommet. Og hun er ikke hvem som helst. Hun er nemlig hestepige. Og hendes far tog hende med ud til Harry og David allerede, da hun var en lille pige. Hun kom og hjalp med at køre hø ind. Hun var med til at hakke roer. Og hun gjorde så stort indtryk på brødrene, at de gav hende musik. Dermed var der lavet venskab for livet. Randi var altså en god hestepige og bondepige i hele sin barndom. Men da hun blev voksen, gik det galt. Hun flyttede helt til København. Holdt op med at ride og hakke roer. Hun begyndte at synge. På engelsk endda. Hun blev faktisk en af Danmarks bedste jazzsangerinder. Og Harry og David har flere af hendes CD'er stående. Det er fint nok. Det er de mægtigt stolte over. Men det bedste er, at hun ikke har glemt dem. At hun kommer på besøg sammen med sin far. Og at hun gerne vil have en ridetur, når vi har fået frokost. Vi vil stå der, så lader vi Randi hakke roerne, og skal vi lige have det sidste fakt? Jeg synes det godt, vi kunne... Vi spiller 8 i træk, og tilbage om lidt med Tidsbingo. Hey, vi spiller Shakira. Hvorfor gør vi det? Det er en meget stor fejl. Peter Lovs, det var nummer 20. Nej, nummer 10 på din. Det var nummer 20 min. Det var nummer 20 på Anders. Og det er faktisk en af Randis store forbilleder, som her synger. Vi tager lige det sidste tip. Kan du? Ja, til at komme ned på jorden igen. Så skal vi høre et rigtig jazzy nummer her. Tak. Hør vores podcast på DR.dk/Sparterne kl. 18, hvor at dette klip helt sikkert er med. Ej, Anders, lad lige være. Nu er det ikke sjovt med at sidde lidt som hest. Nej, lad være. Anders, lad nu være. Anders, gider du godt så? Prøv at høre her. Stop. Kan du? Så.